Speedometeret viser 65, han kører igennem indre by. Asfalten er våd, han spænser forholdsvis ny. Et Rolex-ur bevidner om en sund økonomi. Han dufter som man skal, han sover ret tilbage med gelé. Han er en god mand, typen de fleste kan lide. Men hvor han får sine penge fra, er det de færreste der ved. Det er det hurtige liv, livet i overhalingsbanen. Der hvor folk kommer og går, der hvor man sjældent ser hinanden. Der hvor de allerstørste drømme bliver til virkelighed. Der hvor nogen når skyerne, og andre falder ned. Der hvor han mistede fodfæstet og kom ud i noget rod. Der hvor han havnede i et spil, som han aldrig helt forstod. Gaderne bliver mindre nu, han scorer for sin yndlingssang. Halvtømt flaske vodka under sædet ved siden af ham. Et ekstra tryk på speederen, han ser ikke for godt ud. En tår triller ned af venstre kind i takt med regnen på hans råd. Alt for høj promille i blodet, alt for mange tanker i hovedet. Rødt lys, han ser ikke noget, bremsen i bunden, filmen knækker. Han lukker øjnene, ved hvor det ender. Hører et brag, og lyset forsvinder. Helt normal dag, helt specielt liv, der forsvinder på et øjeblik. Men jeg tror på, at når et lys slukker, så tændes der et nyt. Helt normal dag, helt specielt liv, der forsvinder på et øjeblik. Men jeg tror på, at når et lys slukker, så tændes der et nyt. I dag har hun det faktisk næsten helt godt. Hun er selv overrasket, for i så lang tid har hendes liv været helt fucked. Siden hendes mand forlod hende for et par år siden, hvor hun blev vraget for en yngre kvinde. Men i dag dufter alt anderledes, et lysere humør, så hun får en manikyre og går til frisøren. Og da hun forlader shoppen, ringer hendes mobil til hendes datter, der har noget fantastisk at fortælle. Så de mødes i Kongens Have og omfavner hinanden, for mor og datter har virkelig savnet hinanden. Og fra bænken under træerne på alléen beslutter de sig for at snakke videre på caféen. Og de går ud af porten og ud på gaden, og de er tæt omslynget, for der er koldt i købstaden. Og datterens kæreste ringer, han slutter sig til dem, og hun føler sig helt ung igen, og hun går der i midten. De er næsten ved caféen, da hun møder en veninde, og siger til de andre, de bare kan vente derinde. Det er det sidste hun når at sige til dem, før en bil smadrer over for rødt direkte ind i dem. Helt normal dag, helt specielt liv, der forsvinder på et øjeblik. Men jeg tror på, at når et lys slukker, så tændes der et nyt. Helt normal dag, helt specielt liv, der forsvinder på et øjeblik. Men jeg tror på, at når et lys slukker, så tændes der et nyt. En mand midt i 30'erne træder ind i sit hjem. Foran ham venter konen og en tiltrængt weekend. Hans ansigt bærer præg af, at hans profession er hård. Han er faldgræder på 10. år. Han sætter sig ved middagsbordet og virker virkelig træt. Han rører ikke sin vin og nipper kun til sin yndlingsret. Hun spørger ham forsigtigt, skat, er der noget galt? Han kigger ned og mumler, alt er vel helt normalt. Men hun kender ham for godt, så hun spørger ham igen. Og denne gang bryder han sammen og siger med grød stemme: et forfærdeligt uheld, 3 døde, en bil i brand, ung mand, hans kæreste og deres ufødte barn. Hun rejser sig op, hun holder om ham og trøster ham, for hun kan mærke, at det har virkelig rystet ham. Men pludselig afbrydes de af en barnestemme, der siger: mor, hvorfor græder far? Far, se her. De vender sig om, og de kan ikke lade være at smile. Der står deres 5-årige søn med maling over det hele. Han har en tegning i hånden, han siger: far, du må få den. Den forestiller deres familie og en sol, der skinner på dem. Helt normal dag, helt specielt liv, der forsvinder på et øjeblik. Men jeg tror på, at når et lys slukker, så tændes der et nyt. Helt normal